Her bag mig, der står Christian Wang og Bettina Kastrup, begge to engagerede borgere i vores kommune. Begge brænder de for deres by, Havdrup. Og først, Christian Wang, så vil jeg sige tusind tak for, at du guidede os igennem og deltager i går i den demokratiske samtale om byudvikling i Havdrup. Velkommen. Og du har brugt meget tid på at sætte dig ind i, hvad er det for nogle planer, der ligger for byudvikling i Havdrup. Og så har du også kigget på nogle ambitioner, der måske ligger i støbeskoen. Og alt sammen tegner det til en massiv byfortætning. Og jeg synes, vi kom rundt i samtalen meget omkring både de kommentarer og spørgsmål, der var for deltagerne. Hvad er det for nogle udfordringer, det giver med sig og kan give, og hvad er det for nogle afledte effekter, det også kan give. Jeg kunne godt tænke mig lige at spørge dig kort, hvordan har du oplevet processen i det hele taget omkring planerne for byudviklingen i Havdrup? Jeg må sige, at fra kommunens side, der har der nok været det, jeg vil kalde en begrænset borgerinddragelse sådan generelt. Det har i hvert fald været meget sådan, at vi selv skulle holde os orienteret eller finde ud af, hvor vi skulle finde oplysninger, hvad der foregår osv. Som berørt nabo til et af de områder, der er i spil, der har jeg i hvert fald ikke selv proaktivt blevet orienteret eller hørt i, hvad der kommer til at foregå. Ja, og det oplevede jeg, det var der flere deltagere i går, der også bekræftede dig i. Og det var også deres oplevelse. Og Bettina, du bor ud til en mark, blandt andet en af de markområder, hvor der er planer om bebyggelse. Ja. Og hvad tænker du om det? Jamen, det synes jeg er super ærgerligt. Vi skal lige have mikrofonen over. Vi tager mikrofonen her. Det synes jeg er super ærgerligt, fordi en af de grunde til, at min familie og jeg netop flyttede her til Havdrup, det var, dels fandt vi et rigtig lækkert hus, som vi gerne vil bo i, og dels var det jo beliggenheden. Vi vil gerne bo lidt væk fra det centrale, men alligevel i en god lille by, og det synes vi fandt i Havdrup. Vi har som sagt et dejligt naturområde og en mark med en masse dyreliv, råvildt, som kommer ind i vores have. Og så det er et fantastisk sted. Så lige nu hedder planerne op til 2 etager, og det er vi rigtig, rigtig ærgerlige over. Og så vil jeg sige, jeg selv der bor i Solrød Strand, ret tæt på motorvejen, hvor er her dog lækkert stille. Det er altså skønt. Det er skønt.